Så kommer vi og henter dig, og så kommer vi tilbage til skolen, når vi skal hente jakker. Jeg har ikke fået noget. Hey, hvad så? Hvad så? Kommer du til træning? Jeg er svog. Fedt navn, man. Ja, vi ses. Ja, hej. Hold kæft, du røver. Nu. Hvad er så dog in the garden? Er nogen, der fortæller mig, hvor hendes omsorgslæt til grundet er? Det er dog? Ja, det er rigtigt. Hvordan skal jeg komme ved seng? Ja, det er så i orden. Sæt dig ned på din plads og vær stille. Er godt. I går, ikke også? Så kom han hjem hos os. Han havde chokolade, blomster, alting med. Og så lå han bare i sengen og nussede mig hele aftenen. Det var så dejligt. Ej, altså, du skulle have prøvet. Kan I lige tige stille dernede? Er der nogen, der kan komme med en lys? Hej. Hej. Er noget galt, eller hvad? Nej, der er ikke noget galt overhovedet. Det er løgn. Det er for at få. Jeg er lige først træt af Michael Velling. Så du skal ikke gå her med? Jeg ved det ikke. Jeg har meget fravær. Hvad er det for noget lort? Så er du også for dum. Jeg er jo ikke lige fra de skoler og sådan noget, men det er nok pludselig. De har ringet hjem alt muligt. Men du skal jo tage dig sammen. Det går ikke så godt. Det er jo ikke din skid, så. Nej. Det gør du ikke. Hvad, Per? Hende er din dame. Hun ser sgu da ikke helt godt ud. Hende kører der på en side, vi kan bare skralde. Arh, du skulle da ikke løbe mange rundt om mine ting, før jeg kunne hoppe i kanen med hende. Så var hun jo spadsår, ikke? Skal vi lige være sammen, så? Ja, hvorfor ikke?